Det her, det er lidt fantastisk. I en lille bitte by, jeg tror den her Nimapara, her et sted i Orissa, som sikkert ikke nogen har hørt om, kommer vi kørende. Der er flere med vores rickshaw. Det er der også med dem på Hong Kong. Prøv så lige at se, hvad vi finder. Bajaj Service, Authorized Service Center. Så det er jo helt fantastisk. Så vi laver et stop her og får tjekket den godt og grundigt igennem. Vi kan lige se, den anden, den er ude at køre en testtur, den anden, men den kommer tilbage, og så laver vi også lidt film om det. Ja, vi har vist hele karburatoren ude i øjeblikket, som jeg ved at blive, ja, det ved jeg ikke, sikkert renset, eller sådan noget. Vi har fået det i hvert fald tage en halv time nu, i hvert fald, inden at vi kan komme videre. Så ja, Dennis han har fundet noget, det handler om. Slap af. Ja, det var mekanikeren, der kørte væk på scooteren derude. Han skulle sidde her. Det var en assistent, der står her. De ringe, vi har fået skaffet hjem til den her dimmer, der sidder uden for stemplet. Det var sådan en forkert størrelse. Så vi er ude og se, om vi kan skaffe nogle andre.